Det er hjemmeplejen. Hej Leila, jeg hedder Pernille. Jeg kommer fra kommunen. Jeg er social- og sundhedshjælper. Hej Bilal. Nå Bilal, du er jo lige kommet hjem fra sygehuset. Kan du ikke fortælle mig lidt om, hvordan du har haft det, og hvordan det går med dig nu? Jo. Altså, jeg er så rigtig dårlig, og jeg har rigtig ondt i ryggen. Og så er jeg selvfølgelig blevet forskrækket. Ja, det forstår jeg godt. Vi er rigtig glade for at have ham hjemme. Ja, det er også rigtig dejligt. Men jeg er jo kommet her i dag, fordi at du skal have hjælp til noget personlig pleje. Men vi er lidt forvirrede. Hvad er I forvirrede over? Jamen i forhold til, hvilken noget hjælp kommunen tilbyder os. Ja, det forstår jeg godt. Jeg er faktisk heller ikke helt sikker selv, men jeg vil undersøge det lige så snart jeg kommer tilbage på kontoret. Og så vender vi tilbage til jer. Det lover jeg. Lad mig følge ud til dig. Tak. God bedring, Bilal. Det var hyggeligt at møde dig. Bare de kunne have beholdt ham lidt længere på sygehuset. Jeg synes ikke, jeg er klar til at have ham herhjemme, og hvad nu hvis jeg ikke får alt det hjælp, jeg skal have til at kunne klare det hele? Han sov så dårligt om natten på sygehuset, og var så urolig og ked af det. Kan du ikke give Bilal en ekstra sovepille i nat, så vi begge to kan få noget ordentlig søvn? Jeg hører, hvad du siger, Leila, men det har jeg desværre ikke kompetence til. Jeg må ikke udlevere medicin, men du skal tage fat i jeres egen læge. Hvornår skal han egentlig starte til genoptræning? Lala, jeg har sagt til dig, at jeg ikke gider at gå til genoptræning. Du vil heller aldrig noget, din dovne skid. Lad være med at bestemme over mig. Ja, og du? Leila, du skal altid blande dig i mine sager. Nu føler jeg, at vi er kommet ind på et forkert spor. Jeg gider ikke gå til genoptræning, men hvis du siger, at jeg skal, så gør jeg det.